Hallo folkens, og velkommen til Mr. Forsings YouTube-kanal. Det er mig, som lærer dig, Mr. Forsing. Og jeg har en lidt speciel info her den her dejlige fredag, hvor vi har weekend. Og det er simpelthen fordi, at efter i onsdags, hvor jeg havde uploadet min informationsvideo, hvor jeg rigtig præsenterede, at nu skal vi rigtig til at indrette, og vi skal til at spille Let's Play, der blev jeg simpelthen kontaktet af TGN Danish. Og de ville bare høre, om jeg kunne være interesseret i at smide nogle videoer op til deres kanal. Og det ville jeg utrolig meget gerne, fordi at jeg synes virkelig godt om det her, hvad det hedder, Way og TGN generelt, som de har gang i. Og jamen derfor, der vil jeg simpelthen lave nogle ændringer på kanalen, fordi jeg kan forstå på nogle af os, at I er meget forvirret, fordi at der er lige pludselig kommet engelske videoer med i. Så jeg tænkte på, at den her dejlige fredag, der vil jeg køre en lang Let's Play, hvor jeg fortæller lidt om kanalen sådan set, og pointerer selv, hvor jeg fejler. Og jamen, så hygger vi os på den måde, og I får simpelthen besked på, hvordan det kommer til at forløbe her i det næste stykke tid. Så skal vi ikke bare tage at komme i gang, så vi kan begynde at holde noget weekend. Så ses lige om lidt. Hej alle løjse folkens, og velkommen til den her Let's Play. Det er sådan set det sidste afsnit i den her gang, og hvis vi kan kalde det for den her sæson, så blev det til 9 gode afsnit i alt, og den har simpelthen kørt siden den 1. januar. Så det er jo, jeg synes i hvert fald, at det er sgu okay. Men selvfølgelig, jeg har været lidt uheldig med at komme til at slette nogle save games, og den tager jeg stadigvæk på mig. Det er min fejl. Jeg kan ikke rigtig beskylde nogen andre, desværre. Jo, selvfølgelig, jeg kunne måske Potter, han har måske været lidt dårligt selskab. Det er måske, jeg ved det ikke. Men i hvert fald, det er virkelig træls, fordi jeg er virkelig knoklet med de her vindmøller. Det er de første vindmøller, jeg har lavet og sat op. Og glasfiberkabel er det også. Men der er jo ikke andet for, end jeg må vise det en anden gang. Eller også så ved jeg i hvert fald, der er andre, der gør det. Sådan nogen som Mindpower for eksempel, jeg er sikker på, at de nok skal komme forbi, hvordan det hedder, de her ting. Så dem vil jeg selvfølgelig smide en link af i beskrivelsen. Men ja, ellers, hvad sker der? Det er sådan, at da jeg her i onsdags uploadede informationsvideo, der var jeg simpelthen, det kører bare, det simpelthen Minecraft med Forcing her, hvor de to serier er slået sammen, og det er optaget, og nu skal jeg bare ind og spille noget Team Fortress og feed endnu mere, end jeg plejer. Og det var også fint nok, men så lige nok 2 timer efter jeg havde fået den uploadet, så fik jeg altså en personlig besked på YouTube fra TGN Danish af, og jeg havde lavet en forespørgsel, og det var den, de havde besvaret på. Men de havde så spurgt mig, om jeg kunne tænke mig og komme altså være i forbindelse med deres kanal, altså upload kanaler dertil, eller kanaler, lave videoer dertil, og hvordan om, og så på længere sigt muligvis blive partner, og så tænkte jeg jo, det var nok en genvej til at blive partner ved dem, og alt det her TGN, hvad de står for og hvad de laver, både deres Way lige her, for, som jeg følger godt med ind på både TGN Social og alle andre til TGN-kanaler. Det er noget, jeg virkelig synes godt om. Både for os YouTuber, men eddermame også for gamerne. Det er super, at der er folk, der er villige til at gøre, som de gør. Og det vil jeg utrolig meget gerne være en del af. Så jeg takkede 1000 mange gange ja tak. Og det er simpelthen for fedt. Så jeg tænkte, at det her med at holde sådan 2 Minecraft-serier sammen i en, den holder ikke, hvis det er sådan, at jeg gerne vil uploade noget Minecraft på TGN Danish. Så bliver det jo sådan noget med, at enten så er det Let's Play, eller også er det indretning, hvis det skal derop. Nu må vi se, hvad jeg selv synes om det, fordi at nu er det jo ligesom en tredje part, der er inde over det, og så bliver min selvkritiskhed, den bliver i hvert fald større, og det ved jeg i hvert fald, at det... Eller det skal I også have, fordi det er jo jer viewers og subbers og andre YouTubers, som vi laver videoer for alle sammen.
Det er jo det, vi skal være flink mod hinanden til at give feedback. Og sidder du derude med en YouTube-kanal, så kan jeg faktisk kun anbefale i hvert fald dig, hvis du kan snakke engelsk og gerne vil ind i det her TDN-regi. Så var det hedder opret dig på TDN Social. Jeg skal nok smide et link i beskrivelsen. Fordi at det er faktisk helt vildt, hvad du møder af folk derinde, som virkelig er klar til at hjælpe dig og give feedback på, hvad det er, du gør galt, og hvad det er, du gør godt. Så det er jo i hvert fald, det er i hvert fald et guldkorn herfra. Men det er simpelthen sådan, at landet, det ligger. Jeps. Og som I kan se, jeg har haft rigtig travlt. Jeg har fået lavet noget macerator her også. Det er næsten synd, at I ikke får det at se, men det er der jo ikke noget at gøre ved. Men det betyder så også, at I nok vil se en masse mere til mig og mine videoer. Og det er faktisk ligesom om, at alle de serier, jeg sådan set har gang i, undtagen Mind Power Server Show, den er jo næsten lige skudt i gang. Så den vælger jeg at lade køre. Men ellers så genstarter jeg simpelthen alle de her serier. Og Football Superstars, der smider jeg sidste afsnit af mit lille projekt, hvor jeg spiller med nogle subs. Den smider jeg op på lørdag. Og så begynder jeg faktisk også forfra derpå. Ja, og ellers så skal jeg til at lege med nogle introer. Fordi at det synes jeg, det kræver til at blive pimpet lidt op. Det skal jeg også til at lege med. Det er simpelthen, jeg får så travlt. Det er simpelthen så dejligt. Men ja. Ellers, ja, Football Superstars, den lukker, men den slukker ikke, fordi at jeg begynder forfra. Både med ny vandighed, ny intro, men faktisk stadigvæk samme mand og samme. Der er faktisk, altså det eneste, der sådan set sker, det er, at i stedet for, at det hedder episode nummer, nu kan jeg så ikke huske, hvor langt jeg er kommet, men så kommer det altså til at hedde episode 1 igen. Alle mine gamle videoer, dem vil jeg lade ligge op, fordi jeg har været nødsaget til her i, jeg tror det var i sidste uge, der blev jeg nødsaget til at fjerne nogle af mine gamle videoer. Til dels på grund af, at folk blev ved med at komme med rettelser og spørgsmål, som der ikke længere var relevant. Og YouTube, de mente at kunne genkende noget af musikken, som faktisk en af mine kammerater, han har lavet, så det kunne jeg ikke lige helt forstå. Men jeg har i hvert fald mit på de rene, fordi at jeg har et stykke papir herhjemme, hvor der står, at jeg godt må bruge det. Men for at være på den sikre side, fordi jeg vil ikke i kompromis med nogen lov eller et eller andet, især ikke med alt det ACTA, og jeg ved ikke hvad, der render rundt derude, så valgte jeg, at jamen skal vi ikke bare sige, at de videoer, de har gjort det godt, og så må jeg bare lave noget endnu bedre den her gang. Ja. Det er sådan set, jeg løber frem og tilbage. Hvad skal vi se? Det er mørkt. Vi skal se en seng. Vi skal se dyner. Det gør vi sådan der. Men det er sådan set, hvad der er på planen lige nu. Og ellers, som I ved, så er jeg begyndt at smide nogle engelske videoer ud. Og jeg kan forstå, at mange af jer er lidt forvirret, og nogle af jer er også lidt skuffet. Til jer, der er skuffet, det er jeg utrolig ked af. Men jeg kan bare ikke, altså så længe at jeg stadigvæk vil uploade danske videoer, som jeg laver nu, så kan jeg altså ikke se noget problem i det. Det kan jeg sgu ikke. Og hvis det er sådan, I bare, altså hver gang, at jeg får en video, eller hver gang jeg får en video, hver gang jeg laver en video, så op i titlen, der skriver jeg, at det enten er engelsk eller danisk. Og det har jeg valgt at gøre på engelsk, fordi at vi ved jo godt, danskere, de er jo klogere end alle andre. Så vi gør det på deres sprog. Eller på det internationale sprog. Ja, det var så bare et forsøg på en dårlig joke, og jeg gider ikke engang klippe i det, fordi det tager ligesom charmen fra det hele. Eller det ved jeg ikke. Ja, det kører for mig. Ja, og vi løber frem og tilbage. Vi skal på opdagelse. Det er det, vi skal. Og vi skal faktisk også, jeg skal lige vise jer noget, faktisk. Prøv at se her. Dø. Dø, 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 dø. Sådan der. Kravler vi stille og roligt. Det er et nyt mod, jeg har fået på, der hedder Smart Move. Og det gør faktisk også, at man kan kravle op af diverse træer her. Og det er de her små lyn, især over Hunkervaren, der gør det. Men det vidste I jo garanteret. Nå, nu virker det jo selvfølgelig ikke.
Nå, det er der ikke noget at gøre ved. Det kan være, det er, fordi, at jeg ikke havde nok, eller hvad? Nå, jeg kan ikke få det til at virke. Det må jeg lige vise en anden gang. Men ja, hvad kommer vi til? At der er nogen, der er blevet forvirret, og nogen, der er blevet skuffet, ja. Og til jer, der er blevet skuffet, det er jeg utrolig ked af. Og det er simpelthen, det er noget, jeg føler, jeg bliver nødt til. Fordi jeg har virkelig fået blod på tanden på det, efter jeg joinede for nogle uger siden, det her TDN Social. Jamen, det ser bare så fedt ud, det der community, der er, og jeg vil så utrolig meget gerne være en del af det. Og da jeg så fik tilbuddet om at komme med i det der challenge map, som jeg har lavet sammen med Nana LB og Colt, der var fristelsen simpelthen for stor, og efter det, der, altså efter bare at snakke engelsk og prøve det, og indse, at folk faktisk, altså, det engelsksprogede folk, hvis man kan sige sådan, altså alle dem, der snakker engelsk, så længe de kan forstå en, så er jeg altså villig til at give den en hak mere. Og derfor vil jeg også bede jer om at være rigtig søde og rare, og når det er, at hvis I gerne vil kommentere på mine videoer, hvor der er, altså som der er engelsk, om I ikke nok vil være rigtig søde og gøre det på engelsk. Det vil jo betyde utrolig meget for mig. Men har I virkelig noget, I gerne vil af med, og I har nogle problemer med sproget, så kan vi snilt finde ud af, at I sender en besked til mig på YouTube, og linker til den video, som I gerne vil beskrive på, og så måske lige skrive, hej Forsing, jeg håber, du har haft en god weekend. Jeg har lige den her kommentar til din kanal, og jeg håber på, at du vil oversætte den, for eksempel. Så det er kraftedermame med det ejste lort, jeg har nogen til indre til. Det gider jeg fandme ikke se på. Det kan godt være, at jeg måske ikke lige smider den op, men altså, jeg håber på, at I forstår meningen. Jeg vil hellere gerne oversætte jeres, hvad det hedder, jeres kommentar, hvis I så gerne vil være en del af, eller komme med jeres holdning i hvert fald på mine videoer. Det vil glæde mig utrolig meget, så længe det ikke er alt for meget hate i hvert fald. Lidt trolling, det kan jeg godt tage, men det kan eddermame også blive for meget. Ja, har jeg fjernet din kommentar, så er det nok derfor. Ligesom jeg gør med første kommentar, næste punkt på dagsordenen. Jeg synes ikke, at de siger ret meget. De er ikke rigtig givende, og det er jo bare et ræs. Så dem ser jeg mig virkelig også helst frabedt på. Og finder jeg nogen, så sletter jeg dem. Eller ikke sletter dem, jeg fjerner dem. Så det er mig, der er et dumt svin der. Yes. Så er der dem, der er forvirret angående vantede engelske videoer og danske videoer. Jeg kommer desværre nok til at uploade lidt på kryds og tværs, og det beklager jeg rigtig meget. Men som jeg sagde før, engelsk, jeg skal altså rende rundt, fordi det bliver jo for kedeligt at se på det her. Men op i titlen til allersidst, eller lige før episodenummeret eller et eller andet, der vil jeg skrive engelsk eller danisk. Og jeg skriver lige på skærmen, hvordan det staves. Engelsk, det er selvfølgelig engelsktalende videoer, og danisk, det er dansktalende videoer. Så hvis det er sådan, at I ikke har nogen interesse i at se min engelsk eller min danske for den sags skyld, så virkelig vantighed, så håber jeg på, at I kan lade den gå forbi, og så vidt det er muligt, altså hvis nu for eksempel jeg laver en Minecraft video på engelsk og laver en på dansk, så bliver det nok sådan noget med, at der kommer to afsnit på hver sit sprog, hvor det sådan set næsten er det samme. Det er i hvert fald min tanke med det, så nu må vi se, hvad det bærer hen af til i hvert fald. Det er jo det, jeg bliver nødt til at prøve de her forskellige ting, og ellers så glæder jeg mig faktisk til at kaste mig ud i de her nye ting. Nu har jeg lavet videoer siden september 2011, og jeg synes virkelig, at altså jeg har stadigvæk blod på tanden, og jeg glæder mig faktisk til hver dag, når jeg skal uploade, hvad folks reaktioner er. Selvfølgelig, der er nogle dage, der er bedre end andre, og ja, men ellers, det er også godt at se, som Maja Potters Facebook, den vokser lige så stille. Det er super at se, og jeg prøver så vidt det er muligt at skrive hilsner til jer i hvert fald. Det ved jeg ikke, om I har lagt mærke til. Men i hvert fald, er I bange for at gå glip af i hvert fald nogle af mine videoer? Og jeg ved også, Potter, han kører også videoerne op på Facebook en gang imellem. Så synes jeg i hvert fald, at I skal gå derind og synes godt om, fordi at de kommer simpelthen op næsten lige efter, de er blevet uploadet. Så der skal nok også smide en link i beskrivelsen.
Og nu står jeg stille igen. Jeg er da godt nok en doven svin. Jeg er ked af det. Det er faktisk lidt, lidt fail let's play. Hey, fail let's play. Det var næsten bedre end, mit liv som feeder. Hvilket jeg også håber, at det var noget, I kunne bruge. Selvom jeg godt nok skrev, at den var engelsk. Men altså, der blev jo ikke snakket sådan rigtigt. Der blev kørt noget musik, og jeg fik failet lidt og skudt nogle folk. Det var faktisk utroligt sjovt at lave. Og det håber jeg også, at I meget gerne vil se noget mere af. Jeps. Ellers så går jeg og tænker på at lave lidt vantid indretningsvideoer, hvor jeg bruger det der mod Red Power. Som I ved, fra Mindpower serveren af, der hvad det hedder, der har jeg lavet de der sådan nogle vinduer. Og der er faktisk mange, der synes, det er utrolig fedt. Så jeg kunne faktisk godt tænke mig at høre jer, om det var noget, I kunne tænke jer at se, jeg laver i aktion. På en på et creative map eller et eller andet. Fordi så gør jeg det gladeligt i hvert fald. Og jeg har også tænkt mig at tage lidt frem i noget møbler igen. Hvis jeg lige kunne finde noget inspiration fra rundt omkring af. Fordi jeg er gået lidt død i møbelindretning. Det bliver meget det samme. Men i hvert fald, hvis det er noget, I rigtig gerne vil se, så er jeg villig til at research lidt. Og finde ud af, om det er noget, der kan blive holdbart i hvert fald til en lidt længere serie. Så det må I også meget gerne skrive ned i kommentarboksen. Det I får eddermame travlt. Fordi jeg, altså det er jo det, jeg har sagt det før, jeg siger det igen. Når man laver YouTube videoer, så feedback, det er i hvert fald noget for mig. Det er utrolig vigtigt. Og til jer, der også sidder derude, der har haft YouTube kanal i lang tid, I vil sikkert give mig ret i, at i hvert fald i starten, der feedback, det er utrolig vildt, eller det er utrolig vigtigt, også til din kanals fremtid simpelthen, fordi at du høster jo erfaringer på det, og det er også derfor, jeg føler, det er vigtigt, når jeg kommer med så mange ændringer her, som jeg gør nu. Det er helt utroligt. Var det for en uge siden, så havde jeg slet ikke gjort det, tror jeg ikke. Men simpelthen, der er simpelthen sket så meget her på det sidste, at jeg simpelthen, nu, der skal bare ske noget nu. Og jeg glæder mig virkelig utrolig meget til at tage udfordringerne op. Både at skulle lave de her engelske videoer, og stadigvæk fortsætte samarbejdet med alle de fede mennesker, som jeg kender herindefra. Jamen så også bare det at lave engelske videoer, og ellers skal uploade til en anden kanal også. Det glæder jeg mig utrolig meget til. Så det er sådan set lidt omkring det. Det ved jeg ikke lige, om jeg kunne måske nå en vindmølle her, fordi så kan jeg lige vise, hvordan interfacen ser ud i den, hvis I vidste det. Men det er vist meningen, der skal sidde noget batteri heroppe, som man så kan lade op. Ja, det bliver også til lidt information i den her video. Eller i den her let's play. Det er jo godt nok. Og gummitræerne dernede, dem skulle I meget gerne kende. Au. Ej, det er godt. Sådan. Og en macerator. Den kører simpelthen på døgndrift, og den får strøm op fra de to vindmøller deroppe. Og det er simpelthen energien, den bliver lagt i den her batbox, og går så videre til den her macerator, der laver en tænder om til, hold fast, to dust. Og så tager vi de to dust, går ind i lille ovn her, op til. Og sætter de to på, og så venter vi, og så tryller vi lidt. Det er simpelthen så smart. Hvorfor rydder jeg en taget op? Jeg sletter jo mappet alligevel, desværre. Fordi det eneste, jeg så lavede, det er den her hule, og så den her utrolig lange mine. Men sådan er det jo. Men vi går tilbage. Vi har to tænd. For en tænder, det giver simpelthen to tænd. Og det samme med kover selvfølgelig. Ja. Og jern og guld faktisk også. Der havde jeg 14 guld over, dem lavede jeg om til 28. Så det var smart. Men i hvert fald, jeg håber på, at I er blevet lidt klogere og mindre forvirret omkring, hvordan jeg lige kommer til at køre min kanal. Jeg tvivler på, at det kan gøres, det ikke kan gøres, uden at man bliver lidt forvirret her til at starte med. Fordi jeg skal lige se, hvordan at jeg skal uploade. Og hvordan jeg overhovedet skal lave videoerne. Og
Også det, jeg vil gerne prøve at lave nogle nye introer til så meget som muligt af mine serier. Eller mine nye serier, tror jeg, kalder det her. Så det kunne bare være super fedt. Men i hvert fald, folkens, I skal have utrolig tak, fordi I følger med. Fordi jeg nåede jo 900 subs her den anden dag. Og på grund af, at jeg laver en giveaway, når jeg når 1000 subs, så tænkte jeg, at 900 subs videoen, den takkevideoen, den vil jeg springe over. Men I skal altså bare vide, at jeg sætter virkelig stor pris på jeres subs. Og fordi at jeg har droppet den der takkevideo, så kan jeg allerede afsløre nu, at giveawayen, det er en t-shirt, som man kan købe i Brian from Denmark's t-shirt shop, fordi jeg har ikke nogen selv. Jeg synes, der er nok derude lige pt. Men hvis jeg engang får tid og lyst til at lege med noget logo og alt muligt, så skal det faktisk kun være, fordi jeg selv skal have en trøje, at jeg vil oprette en shop derinde. Men i hvert fald, den trøje, han har derinde, hvor der står fedt mand dværg på, den var jeg jo med til at, altså i hvert fald mottoet dværg eller fedt mand og så dværg bagefter, den var jeg med til at opfinde. Så den synes jeg, den viser rigtig godt, at det er en Mr. Forcing 1000 subs, t-shirt. Og det håber jeg på, at I vil blive glade for at modtage sådan en. Jeg skal lige have fundet ud af, hvordan jeg gør med at udtrække og sådan, fordi folk, de skal jo være villige til at udlevere deres adresse og trøjestørrelse og alt sådan noget. Men jeg tror lige, jeg finder ud af det, når vi kommer lidt længere hen ad vejen. Fordi at, som sagt, jeg er kun lige rundet de 900 tops. Men i hvert fald, I skal have tusind tak for det, og alle jeres søde kommentarer. Jeg vil faktisk ikke våge at, eller jeg vil faktisk ikke våge at påstå, er det sådan, man siger? Våge at påstå. Ja, jeg vil våge at påstå, at jeg tror nok, jeg har nogle af de sødeste subscribers, fordi I gør det eddermame godt. Det er sådan dagligt, jeg får et smil på hver gang, at jeg læser lidt. Der er lige nogle uheldige nogen gang imellem. Altså, det kan jo ikke være lige godt hver gang, men i hvert fald 99,9% af jer, I er simpelthen så awesome. Det er så fedt. Altså, det er fandme fedt at lave video for jer. Det er det sgu. Men i hvert fald, vi ses i allernærmeste fremtid, fordi nu gider jeg ikke at sidde og blævre mere. Som I sikkert har regnet ud, så havde jeg ikke skrevet noget ned. Jeg har bare snakket til jer direkte fra hjertet af. Og som den sprogspasser jeg er, så blev det simpelthen til det her brøvl. Eller brøvl. Nej, det er jo ikke brøvl. Altså, det kommer lige fra hjertet af i hvert fald. Men i hvert fald, I må have en fantastisk god weekend. Og så snakkes vi allerede ved i morgen, når jeg uploader det sidste afsnit af Football Superstars. Før vi begynder at vandre forfra på det. Eller vi i hvert fald bare begynder at kalde det episode 1 igen. Så i hvert fald, god weekend alle sammen. Hej.